Kære kandidater, familier, kærester, venner, alle sammen. Rigtig, rigtig hjertelig velkommen. Jo, velkommen til denne særlige dag, hvor vi skal bevidne, at det traditionen tro mødes vi her i Københavns Universitets smukke festsal, der sammen med studentersangerne sætter en rigtig fin ramme for denne store dag. Og dagen i dag skal fejres på rigtig, rigtig mange års hårdt arbejde. Vi kom jo ind på medicinstudiet med topkarakterer, og siden første dag har forventningerne til jer været tårnhøje, formodentlig lige så høje som de forventninger, I har haft til jer selv. Og det forstår jeg godt. For jeg tror, at det at blive læge, det er noget ganske særligt. Jeg tror måske, at det er lidt andet end at sige ingeniør eller jurist. Jo, fordi godt nok har professionerne det til fælles, at de udspringer af rigtig stolte faglige traditioner, og at kandidaterne vil besidde stillinger af høj samfundsmæssig betydning og tyngde. Men jeg tror, hvis man ikke selv er læge, kan man måske ikke helt forestille sig situationens alvor, når det er et menneskeliv, man arbejder med. I vil stå og lige der med et levende menneske i jeres hænder. Og for det øjeblik, I har sagt goddag, påtager I jer jo et ansvar for netop dette menneskes helbred. Mennesket foran jer ikke længere en fremmed, en patient, min patient. I vil nu blive det faste holdepunkt for patienten, og patienten vil læne op af jer. Det patienten regner med at have brug for, og for at komme videre. Og det er et meget stort ansvar. Det kræver styrke og mod. Og højtideligheden af det ansvar, man bærer sig med, er netop årsagen til, at vi i dag aflægger et løfte. At vi i dag tager hinanden i ed og lover, at vi hver dag fremover vil arbejde for at være den bedste læge, vi kan være. Hver dag og med hver patient. Jo, vi er nået langt. Og rejsen hertil har været både udfordrende og vanskelig, men forhåbentlig også spændende og gribende. Men nu rammer en ny virkelighed jer. Det er på en måde, nu det starter. For at citere Winston Churchill, der briterne under 2. verdenskrig, så endelig vandt et slag. No, this is not the end. It's not even beginning of the end. But it is perhaps the end of the beginning. Så I har hver især vundet et stort slag. Men hvad bliver nu det næste for jer? Jeg kan godt selv huske, da jeg i begyndelsen af 80'erne var nybagt læge og susede rundt på de første nattevagter, ganske alene, og måtte ringe til bagvagten og sige, jeg tror, du hellere må komme, for jeg tror, vi skal operere. Så siden slog jeg selv en del ind på forskervejen. Og måske også nogle af jer kommer til at følge sig den vej. Måske nogle af jer allerede er i gang. Men man kan jo sige, at fælles for forskningen og den kliniske karriere er, at det jo er veje, der aldrig ender. Veje, der bliver ved med at overraske og udfordre. Og jeg er selv lykkelig for, at jeg fortsat kan undres og få vækket mit liv i det. Så på den måde er det også mit store håb for jer, at I lægegerningen fremover vil bevare den nysgerrighed og det åbne sind, I har haft i jeres studie. Og det er både, når I praktiserer medicin, når I giver jeres kundskaber videre, og måske hvis I vælger også at forske.
Så når nu vi om lidt træder ind i lægestanden, så står vi i en meget særlig periode. Jo, vi lever jo i en tid, hvor det molekylærmedicinske paradigmeskifte indebærer hidtil usete muligheder for forebyggelse, diagnostik, behandling og rehabilitering. Eksempelvis kan vi jo nævne, at det er blevet så billigt at sekventere sit DNA, at teknologiens potentiale vil nærmest synes uanet. Og måske vi snart går rundt med sådan en lille kort i lommen, der indeholder oplysninger om vores eget genom, hver enkelt lille af vores små mutationer. Ja, sideløbende med disse teknologiske kvantespring, som selvfølgelig giver forskerne kriblen i fingrene, så bliver vi hele tiden mødt af store samfundsudfordringer. Nu bliver jo flere og flere mennesker på kloden, og særligt i de vestlige samfund bliver vi flere og flere ældre. Så disse demografiske ændringer har selvfølgelig stor betydning for samfundsøkonomien og hele sundhedssektoren, fordi der simpelthen bliver færre skatteydere, samtidig med, at antallet af behandlingskrævende og omsorgskrævende stiger. OECD vurderer faktisk, at sundhedsudgifterne vil vokse stødt, og at inden 2050 vil helt op til 12-13% af bruttonationalproduktet gå til sundhed. Og dermed så forventes området at blive større end faktisk hele undervisningssektoren, forsvaret og retssektoren til sammen. Så fokus på sundhedssektoren må derfor forventes at blive enormt, og inden for disse rammer vil I, fremtidens læger, forskere og undervisere, møde store udfordringer. Forventningerne til, hvad I kan opnå, vil ikke blive mindre, tværtimod. Og det er jo så samtidig med, at budgetterne ser ud til at blive slanket lidt mere år, ligesom tiden synes at blive mere knap i forhold til de mange opgaver, der skal løses. Ja, vi tænker over tiden. Men heldigvis kan man sige, at I har teknologien på jeres side, for der udvikles jo hele tiden og effektiviseres. Men det er selvfølgelig samtidig med, at I skal løfte den og de opgaver, det er at drive et sundhedsvæsen i verdensklasse. Men jeg er rolig. Med jeres solide biomedicinske kliniske ballast og jeres gode organisationsforståelse vil I utvivlsomt være parate til at gribe bolden, og I vil være i stand til at vurdere lige nøjagtigt, hvor de skal sendes ind. I vil kunne forstå, I vil kunne implementere ny avanceret viden i praksis, og I vil kunne være med til at sikre den innovation, der er så vigtig for fremtidens kvalitet, så vigtig for os alle sammen. Men når I så også bruger teknologien og for eksempel underbygger diagnose, prognose osv. med genomscanning, proteomanalyser og meget mere, så skal I samtidig huske, at patienterne også har behov for en menneskelig og nærværende læge. En læge med et varmt blik, en tryg hånd, der også kan møde patienten menneske til menneske. Og netop her tror jeg, at I med jeres generation har unikke evner og stærke af det, vi kalder sociale kompetencer. Så jeg er sikker på, at når I om lidt bliver ansat som læger, enten I bliver forskere, klinisk arbejdende læger, sundhedsfaglige administratorer eller ansat i erhvervslivet, så vil I opleve, at en lægeuddannelse her fra Københavns Universitet betragtes som et varemærke for kvalitet. Hvordan vil man rette forvente kan man? At de vil være de bedste inden for feltet. Så her forpligter den gamle, stolte akademiske tradition, som kan dateres helt tilbage fra dengang Københavns Universitet blev grundlagt i 1479. Og nu vi er her i den gamle festsal, der er tilbage fra 1836, så kunne vi jo bruge et øjeblik og kigge på malerierne omkring os og se de centrale episoder, der er i universitetets historie. Så hvis I kigger på kunstværket bag mig heroppe over talerstolen, så kan jeg fortælle, at det er lavet af Wilhelm Marstrand i 1871. Og det fremstiller universitetets indvielse den 1. juni 1479. Og her kan I se, hvordan universitetets kansler Olof Mortensen, der faktisk var bisp, han fremstiller lærerne for kong Christian den 1. I kan se, at Peder Albrechtsen han står med et manuskript i hånden, og han modtager værdigt udnævnelsen til universitetets vice. Lette kappe af Nielsen Rosenkrantz, professor i kirkeret, og det juridiske fakultets første dekan. Og bag ham står så magister Jesper Henriksen, der var universitetets første rektor. Så når I tænker på det, så bestod det gamle universitet altså af en lille gruppe skriftkloge, der samtidig var den kirkelige åndselige.
Rigdom og lærdom og religion var 2 sider af samme sag, og faktisk var det pave Sixtus den 6., der tilgav os tilladelse til at oprette universitetet. Ser I så til billedet til venstre for jer, så kan man sige, at det symboliserer et paradigmeskifte i universitetets funktion, men ikke i dets eksistensgrundlag. Det forestiller nemlig Hans Tausen, som beskytter den katolske bisp Joachim Rønnow. Hans Tausen var, som I ved, en central figur i reformationstiden i Danmark. Under et ophold i Tyskland, der sluttede han sig til reformationen, og da han så kom tilbage til Danmark, begyndte han at prædike på dansk. Som kong Frederik den Førstes personlige kapellan, der holdt kongen hånden over ham. Men da så kongen døde, så stod Tausen helt uden beskyttelse. Så var det på herredagen den 14. juli 1533, at han blev tiltalt for kætteri og skulle fratræde sin post som præst i Sankt Nikolaj Kirke og også forlade Sjælland. Men folk de rejste sig til protest og ville lynche den katolske bisp Rønnow. Det synes Tausen ikke om, og han ønskede nemlig ikke en blodig revolution, så han reddede pænt bispens liv ved at ledsage ham gennem køben hen til bispesædet. Det var noget af en historie. Reformationen indebar faktisk, at universitetet voksede, fordi nu blev det en stor præsteskole, fordi der skulle jo uddannes lutheranske præster til hele landet, til alle kirker i landets sogne. Universitetet skulle med andre ord nu tjene samfundets interesser, men religionen var stadig universitetets grundlag. Hvis I så kigger til højre for jer, så er det så udtryk for endnu et paradigmeskifte for universitetet. Maleriet skildrer Jakob den 6. af Skotland, og han var på besøg hos Tycho Brahe på observatoriet i Oranienborg på Wien, og det var tilbage i 1590. Tycho Brahe havde med sin opdagelse og afhandling Stella Nova, der betyder om den nye stjerne, vist, at astronomien og naturen ikke er en statisk afbildning af en uforanderlig udskabt verden. Der kan stedse findes nyt. Herfra får universets love eget liv, og disse eksisterer ved siden af Gud. Denne dikotomi eksisterer jo stadigvæk som universitetets grundlag, og også afspejlet i det græske indskrift, I kan se her på talerstolen i ånd og sandhed. Så sammen med ørnen over indgangen til festsalen udtrykker det, at videnskaben skal flyve højt og skue lyset, søge sandheden, uden at tabe den åndelige dimension af synet. Pointen er altså, at universitetet er stedet, hvor noget nyt kan ske i videnskabernes verden. Og den videnskabelige erkendelse blev med Tycho Brahe en del af samfundet i egen ret. Og det er netop den videnskabelige udvikling, vi søger på universitetets forskellige matrikler over hele København, ja over hele Danmark, kan man sige. Og det kommer også til udtryk i Københavns Universitets værdier, der jo samler sig om ordene sandhedssyn, ansvarlighed, frihed, engagement. Så kære jer, i dag skal I videre med den historiske arv i rygsækken. Og det lægeløfte, jeg om lidt aflægger, det aflægger faktisk de fleste læger over hele verden ved afslutningen af deres studier. Nogle steder anvendes den oprindelige hippokratiske ed i sin originale form, som den blev fremsagt i det antikke Grækenland. Men i Danmark har vi siden 1815 anvendt det lægeløfte, som professor i fysiologi Johan Herholdt indførte ved Københavns Universitet. Lægeløftet er således mere end 200 år gammel og i sin nuværende form, men jeg synes, det er lige så relevant, som det var dengang. Jeg synes, at vi godt kan være enige om, at lægeløftet er et symbol på det særlige ansvar, der påhviler jer, også som professionens udvikling. Og i lægeløftet ligger der også en ydmyghed overfor det fag, vores fag, der kan føres tilbage helt til antikken. Og så er det selvfølgelig også mere formelt i henhold til autorisationsloven, en forudsætning for at opnå netop autorisation som læge. Så i dag er dermed, kan man sige, en lige del formalskærmelse som en stor festdag, hvor vi, universitetet og jeres familier og venner markerer,
at I går ind i et nyt og dejligt livsafsnit. Ja, vi markerer the end of the beginning. Det er jeres særlige dag. Og når I går herfra, kan I ikke alene kalde jer kant med jer. Når I går herfra, og efter lageløftet, så er I rigtig læger. I har nået et mål, og I og jeres familier kan være enormt stolte på denne store dag. Og vi kan glæde os over, at et nyt livsafsnit i jeres bane kan begynde. Og I skal vide, at jeres gamle uddannelsessted, det sundhedsvidenskabelige fakultet, glæder sig på jeres vegne i dag. Og vi er rigtig stolte over at kunne levere endnu en årgang af veluddannede læger til samfundet. Så om lidt, når vi har fejret jer her i festsalen, så går I ud i byen for altid forandret. Hvem ved, hvad I vil bruge gerningen til? Skal I være stjernekirurg? Redde børneliv? Skal I være topforsker? Skal I have Nobelprisen? Ja, jeg synes jo, at jeres potentiale er helt uden grænser. Så varmt tillykke til jer. Kant ned vinteren 2015. Jeg synes, vi skal klare. Jeg kan dimittere, og så vil jeg bede jer rejse jer, og så vil jeg oplæse dagen. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fag og være til vis opfyldelse, jeg ydermere ved håndsrækning har forpligtet mig. At jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stadig skal lade det være mig magtpåliggende, efter bedste skønne at anvende mine samfundets og mine medmenneskers gavn. At jeg stadig vil være lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige, uden persons anseelse. At jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad jeg i min egenskab af læge har erfaret. At jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvide, og i øvrigt gøre mig kendt med og nøje og efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Så må jeg gerne sætte jer ned. Så vil deres håndtryk i deres tilsagn lægeløfte og modtage deres. Adam L. Monke Jørgensen. Og vi på det sundhedsvidenskabelige fakultet her på Københavns Universitet vil endnu en gang ønske jer rigtig varmt tillykke. Og vi vil også nu gerne være vært for jer ved en reception. Vi har måske lagt mærke til, at vi har sådan en lille fætter her, der står og fylder i rummet, vi er nemlig ved at renovere vores malerier. Så når I nu om lidt skal ind i det tilstødende lokale, som er Copenhagen-salen, og som forresten kommer frem ved at væggene går ned, så må I hjælpes lidt ad med at komme ind og ud af lokalet. Det kan lige tage et par minutter. Men inden vi
rejser os, skulle vi ikke give de nye læger et stort klap? Sig til